Jeg kan godt forstå, at man på 100 dage måske ikke kan se den store forskel, men jeg synes, at i det lange løb, så gør det en forskel, om det er den ene eller den anden regering. De der unge, som du møder, Kit, du er ude i landet, når du er ude at spille, hvad kunne gøre en forskel for dem? Mine venner, mine bekendte, de har stadig ikke råd til at køre med bussen. Nej, de har ikke råd til at køre med toget. De kan stadig ikke få jobs. De bliver nødt til at møde op på jobcenteret hver dag og sidde og trykke på en knap i 7 timer. Fordi altså, det er i hvert fald et problem, jeg kan se lige nu. Folk mangler. Jeg har lige været heldig at kunne være på turné med mine venner. Ja, ja. Du har ikke lavet penge, du har lavet damer. Og jeg kan... Nu siger det, at der er gået 100 dage, så er det måske også uretfærdigt at sige, at der ikke sker noget. Men lad os... Og jeg glæder mig til om 2 år, om der sker noget. De der venner, du har, har de gjort det godt nok? Har de lavet deres lektier? Har de været der Nogle af mine venner gør det rigtig, rigtig, rigtig godt på universitetet, på gymnasiet. Og nogle af mine venner fungerer ikke i en skole. Mm. Og sådan er det. Man er født, man har forskellige gaver i livet. Jeg har heller ikke været en af dem, der kan fungere i en skole. Men selvfølgelig er uddannelse vigtigt. Det er lige meget, hvad man foretager sig. Uddannelse, det er jo også at være kreativ. Altså, du kan jo helt åbenbart noget. Hvis du ser det kreative København, jeg kan ikke sammenligne med Danmark, så er det en elite, der er med til at uddele pengene, man søger penge. Og du kan enten tage det igennem de her elite måder, kende, jeg kan tage til nogle receptioner, give hånd. Det gad ikke, og jeg har aldrig fået en krone, og det er der mange af mine musikervenner, der heller ikke gør. Fordi man vælger at tage... Man gider ikke tage parti. Man gider ikke sige... Det er det fede, du har gjort. Du har skrevet dine sange. Du er nu ude at underholde alle de unge. Jeg kender dine sange, fordi mine børn hører dem. Altså, det er jo det, der er det fantastiske, at man også kan. Hvis man kan det, du kan, men, så kan man... Så viser Kids succes ved også, Eltornes Mate, en ting, nemlig, at det er individet, der er suveræn. Det er markedet, der fungerer. Kids laver noget, som folk vil have, udenom systemet. Det dur. Selvfølgelig. Men det er da også super godt. Så vi har en generation her, der lærer, at det er markedet, der fungerer. Yep. Men jeg synes, der er ikke noget galt i, at markedet fungerer, og at de dygtige de får noget ud af det, de laver. Altså, at den enkelte har frihed til at gøre det, de brænder for, det synes jeg, der er helt fantastisk. Det, der er kunsten, det er at have et samfund, hvor man både har individet, som får noget ud af det, de kan, men samtidig også har et fællesskab.